Accelerer om 3, 2, 1, go! Hey der, og velkommen til en ny video. Vi skal spille mere BeamEngine Drive, som jeg elsker, og det handler stadig om at smadre biler. Det er jer, der sagt, hey, spil mere af det her spil. Det er sjovt. Og jeg har fundet en ny bane, og jeg kan lige vise jer her. Det er ret dramatisk faktisk. Den her bane, det er et kæmpe hul i jorden. Jeg vil skyde på, at der er 10.000 pikke i det her hul. Så det skal nok blive sjovt, når vi kører ned i det, fordi selvfølgelig kører vi ned i det. Det er det, der er meningen jo. Det kræver bare et rimelig godt tilløb, fordi vi skal helt hen i den anden ende, og så ramme en af de der pikke lige på, ikke? Direkte med bilen. Så vil jeg skyde på, og så kan bilen ikke køre bagefter. Det kan den så ikke, uanset hvad, fordi vi kører ned i et kæmpe dødshul, ikke? Men nok om det. Okay, det her er en hurtig bil, så vi kan godt nå helt hen. Det er jeg sikker på. Eller kan jo, det kan vi godt. Sådan, så skal vi bare lige ramme lige på. Der er en der, rammer det. Nej. Nå, okay. Vi ramte rent faktisk en pikke. Problemet var bare, at det var lige ovenpå. Fuldstændig forkert sted. Men så er det heldigt, at vi har flere forsøg. Man kunne godt fristes til at tro, at fordi der er så mange pikke, så burde jeg ramme en med det samme, ikke? Men når man tænker over det, så er der faktisk... Der er jo mere væg, end der er pikke. Og kan jeg lige ramme her? Stunt. Jo, jeg tror, vi rammer. Yes. Det der, man kunne godt forvente, at pikken sådan ville stikke ud af bilen, ikke? Men nej. Ja, langt ned. Den er fuldstændig smadret. Den kommer ikke til at køre igen. Jeg havde ret. Og så kan man tilføje endnu en metode til at smadre biler på min liste. Check. Vi faldet langt ned, ikke? Men når man kigger ned, så er der bare endnu længere ned. Kæmpe hul. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så dramatisk i dag. Det er bare, lev med det. Det sker bare nogle gange, så går jeg fuldstændig drama mode, man. Men jeg har en ny plan. Den der... Der var den. Dumper trucken. Fordi hvis det ikke er dramatisk nok, så bliver det det nu. Det er fedt nok at køre ned et kæmpe dødshul med en lille bitte grøn bil, ikke? Men hvad nu, hvis man kører ned et kæmpe dødshul med en kæmpe dødsbil? Det er spørgsmålet. Det er dumper trucken her, som jo altid er meget trofast. Den har aldrig gjort en flue for træet. Jeg tror ikke, at vi kan nå helt hen i den anden ende for at spide den på samme måde, fordi den er ikke hurtig nok, den her, vel? Men ikke desto mindre, så kommer den her. Og bare rolig, det er slow motion, så det er ikke fordi, den kører så langsomt i virkeligheden. Selvom den også er langsom, ikke? Ej, prøv at se den. Den går sin død måde. Det er faktisk ret trist. Jeg kan bare kigge på det her hele dagen lang. Slow motion, det gør bare ting 10 gange federe, hvis ikke 100 gange federe. Er det en fugl? Er det en flyvemaskine? Næh, hov, det er en kæmpe gul bil. Ja, ej, vi kan ikke trække den i slow motion meget længere, fordi vi skal jo også videre herfra, ikke? Nej! Wow, hele vejen op, der tog den ligesom fat, og så gled den bare ned og blev fuldstændig smadret, jo længere ned den kom. Jeg tror, jeg aldrig vil have ødelagt den så meget. Man kan ikke engang se, hvad det her plejede at være. Det er bare noget gult. Det har jeg lyst til at prøve igen, det her. Det er sådan noget, man ikke bliver træt af. Dumper truck, det skulle ikke blive i dag, du overlevede desværre. Vi tager den lige et ekstra nyk op, og så finder vi vores skolebus. Der var du, så fin og gul. For man skal ikke tro, at man ikke kan gøre det mere dramatisk. Man kan altid gøre det mere dramatisk. Man skal bare tilføje en skolebus oppe på ladet. Det er ikke nemt, det her. Det er altid den største udfordring, det er at flytte rundt på tingene. Fordi det er sådan ikke lige altid helt nemt. Sådan. Og så bakker vi. Ja. Ja, okay. Det er lidt elegant, som altid. Godt nok, så er vi klar til at køre. Kan I lige se nyhedsoverskriften foran jer? Breaking news. Skolebus med 30 skoleelever kører ned i en dødskløft ombord på en dumper truck. Ingen overlevende. Det er ikke lige sådan en overskrift, man ønsker at læse. Det skal nok blive godt, det her. Ole. Skolebussen hænger rent faktisk fast. Ej, hvor fedt. Okay. Hvad skete der med skolebussen? Jeg nåede engang at se det. Wow. Dumper trucken, det er det bedste, vi nogensinde har kørt ned i det her, tror jeg. Skolebussen er deroppe. Det er en banan. Ja, den ligner, den sådan er knækket lidt på midten, ikke? Men samlet set, så har den det ikke super godt. Hvad med inde i? Nej. Nej, det var den sgu ikke helt vild med at blive kørt ned.
i en dødskløft. Nu tager vi den lige med ro, ikke? Fordi alt det ødelæggelse, det kan godt give en en masse frustration over, at der ikke er ødelæggelse nok. Så vi tager en monster truck. I troede sikkert, at jeg skulle til at sige det omvendte. Det skulle jeg ikke. Vi tager en monster truck, så tager vi en bil. Teknisk set er en monster truck jo også en bil, ikke? Men det her er en lille sød bil. Hvorfor er monster trucken helt derhen? Kom tilbage. Bakker lige. Sådan. Og så kører vi bilen herhen og laver en ekstra monster truck og keder dem op til bilen i hver sin endestop. Sådan. Og nummer to monster truck er også klar. Den er så sort. Der er kommet alle mulige farver på de her monster trucks. I starten var den kun orange. Jeg kommer ikke til at gøre det her flere gange, fordi det tager altid virkelig lang tid, når der er flere køretøjer, og man skal have kæder på og sådan noget. Men det skal nok gå. Vi finder en kæde. Kæde, kom til mig. Der var du kæde. Smuk kæde. Jeg sætter dig lige på, ikke? Sådan. Den bevæger sig op automatisk, efter man har trykket ret. Hvorfor brænder bilen? Der er røg i den. Hvad har jeg gjort? Jeg har ikke gjort noget, jo. Den må jeg lige lave om, den der. Det er de der gamle biler, man kan ikke stole på dem. Lige pludselig går der bare ild i lortet, og det er bare ærgerligt. Den skal ikke spændes på kofangeren, fordi den vil bare falde af. Så vi skal have fat i et eller andet fast punkt der, måske, ja. Ja, det ser meget robust ud. Og så den anden ende. Boom. Sådan. Nu er der styr på det hele. Lad os se. Det her, det er en af de mest kreative ting, jeg har gjort. Jeg håber, den bliver reddet over, men jeg er ret sikker på, at den ikke gør det. Accelerer om 3, 2, 1, go! Øj! Nej, den blev ikke reddet over. Men der er til gengæld en intens duel mellem de to monster trucks om at komme hver sin vej. Og bilen tænker bare, no, så slip mig dog, hvad har jeg gjort her? Det er ikke mig, der styrer monster trucksene forresten. Jeg har bare sat dem til at køre lige ud begge to, ikke? Og bilen der bliver bare reddet rundt. Nå, nu kører de samme vej. Øj! Ja, og styler. Ej, hvor fedt. Den røde er ude af spillet. Ej, det er den sorte også. Nej, det er jo helt ekstremt det her. Hold op, altså, wow. Det her, jeg har jo aldrig oplevet noget lignende, mand. Det går galt, jeg slukker lige. Begge monster trucks, de ligger på hovedet. Bilen blev godt nok ikke særlig smadret i forhold til, hvad jeg havde håbet på. Så det kan vi jo lige lave om på med dumper trucken. Som altid elsker at køre over ting. Skal vi lige have to flade monster trucks og en bil? Nøj! Nej! Det, wow, eksplosion. Var det bilen, der eksploderede der? Monster trucksene, de er overraskende robuste faktisk. Jeg troede, de ville blive flade, men det blev det så ikke. Nå. Og igen er bilen faktisk den, der slap bedst fra det. Det tror jeg ikke, den har noget imod faktisk. Nyt scenarie. Fordi for lang tid siden, jeg kan ikke huske, hvem det var, men der var en eller anden af jer, der foreslog i kommentarerne, at jeg skulle prøve at trække dumper trucken med en lastbil, ikke? Så det gør vi nu. Lad os prøve. Jeg tror godt, at vi kan trække den. Spørgsmålet er bare, hvor hurtigt vi kan køre med den. Fordi det er ikke hver dag, man trækker en dumper truck med en lastbil. Men det gør vi så i dag. Kom, kør. Ja, ja, der er bevægelse. Ja. Det er mindst 1 km i timen, det der. Det synes jeg er godt gået. Wow. Lastbilen. Den er max presset lige nu. Den giver 110%. Lige om lidt brænder den nok også sammen, men det er sådan en anden ting. Det kan man ikke. Man kan jo ikke forvente meget mere af den. Kom nu, lige det sidste. Vi skal bare lige op på 100 km i timen. Jeg tror på det. Okay, det er måske lige meget for langt. Vi kommer ikke mere op i fart end det her i hvert fald. Men den gjorde det godt. Okay, se her. Det er en ting, jeg faktisk ikke har leget så meget med før. Men ladet på dumper trucken kan man jo løfte op, ikke? Og så er det min hjerne kommer til at tænke, hvad nu hvis vi sætter noget imellem kroppen og så ladet? Så det gør vi nu. Og det bliver så en skolebus, hvad ellers? Måden man bruger sådan det her lad på, det er, at der er noget, der hedder hydraulisk væske, som er det, der får de her pæle, der løfter ladet, til at rykke sig. Og det er meget kompliceret, men jeg kan fortælle jer, der er virkelig mange kræfter involveret, så hvis vi ikke kan gøre den her bus flad, så bliver jeg meget overrasket. Også fordi man skal tænke på, at ladet er vant til at løfte virkelig mange tons jord eller kul eller whatever. Så lad os se her. Øj! Der kan I bare se fuldstændig udradering af bussen. Ladet kan faktisk komme helt ned, næsten. Og jeg bliver altid overrasket over, hvad der sker i det her spil, fordi det bliver altid meget mere ekstremt, end jeg tror. Lad os inspicere skaderne. Jeg tror ikke, at der sådan set er sket noget med motoren, fordi den sidder foran på den her bus. Så når jeg nu tager den op her, ikke? Kan vi få den op? Ja, den er meget flad. Men jeg vil skyde på, at den kan stadig køre, fordi hvorfor ikke? Lad os se her. Okay, jeg tror på det bus. Og der kan I bare se, det er den udødelige skolebus. Den siger altid, prøv at smadre mig mere, skal nok bevise, at jeg ikke kan gå i stykker. Og den har altid ret.
Nu har vi så ødelagt bussen, men der er en anden ting, vi har glemt indtil videre, og, eller det er mig. Okay, I skal ikke have ansvaret, det er fuld, jeg tager det på mig. Jeg har sgu glemt campingvognen. Og det er jo for dårligt, det ved jeg godt. Så nu er det dens tur til at være i rampelyset. Det vil være rimelig pinligt, hvis jeg glemte campingvognen. Så fremover, så hvis jeg nogensinde glemmer den i en Beam Engine Drive video, så sig, hey, du skal kraftedeme ikke glemme campingvognen, fordi så bliver vi triste, eller noget. Sådan der, okay, den er klar. Vi skal lige have den trukket lidt bagud. Den skal helst stå lige. Kom nu. Yeah. Flot. Jeg har aldrig været særlig dygtig til at rykke tingene rundt i det her spil, men det er heller ikke ligefrem verdens mest intuitive system, de har udviklet, men man rykker med musen. Okay, lige der. Er det godt? Stå stille. Åh, perfekt. Ja, nej. Den kommer ikke til at stå lige, men det gør heller ikke noget, fordi lige om lidt, så er der ikke noget, der er lige på den alligevel. Det tror jeg i hvert fald ikke. Nope. Den er endnu mere skrøbelig end bussen. Jeg kan lige ane et lokum og et badekar. Der var, ja, lige der. Smukt. Kan man se ind her? Nej, okay. Lad os inspicere skaderne. Ja, lige nu kan man jo sådan set ikke se, at det har været en campingvogn, vel? Den, vi kan ikke gøre mere ved den. Den hænger bare og dingler. Tænker, fri mig. Kan vi ikke gå videre til noget andet? Når nu vi alligevel er på den her landingsbane, så vil det også være oplagt at bruge vores lille fly her. Jeg siger lille. Det er faktisk ret stort, og det er også rimelig hurtigt. Jeg kan ikke huske, hvor hurtigt det flyver. Det er i hvert fald nogle 1000 km i timen. Og det kan også lette, heldigvis. Og efter vi er lettet, så skal jeg teste mig selv. Fordi kan jeg lande det her fly, uden at smadre det? Det er rimelig skrøbeligt, skal man tænke på. Specielt når det er mig, der er pilot, fordi jeg har det med at ramme jorden rimelig hårdt. Vi kommer ind til landing her. Det vigtige er, at vi har den rigtige fart. Og der har gjort det lidt svært for mig selv, ikke? Fordi jeg har fjernet speedometeret. Der står ikke nogen steder, hvor hurtigt jeg flyver. Så jeg aner det ikke. Det kan være 1000 km i timen, det kan være 200, det er lidt svært at bedømme mit spil, ikke? Men ikke desto mindre, så skal vi nok lande. Det er faktisk en overraskende god vinkel, vi har. Altså, alt spiller. Der burde ikke være nogen grund til, at det gik galt. Men jeg skal nok finde en måde at ødelægge det på. Må det ikke? Det er måske lige hurtigt nok at ramme jorden. Nej. Wow, hjulet faldt ikke engang af. Det er en bedrift i sig selv. Brems, brems. Hvis jeg bremser og står stille uden noget at gå i stykker, så har jeg overgået mig selv, det må jeg sige. I hvert fald mine egne forventninger. Ja, det er sgu da meget flot. Stop. Helt. Ja, der kan I bare se landingsmester number one. Og det der, det var så ikke planlagt. Styler. Okay, vi letter lige igen. Og så for enden af landingsbanen, ikke, der sætter vi en overraskelse. Hvad skal det være? Prøv at gætte. Tænk hvad det er. Jeg vil ved med, at I gætter enten campingvogn eller bus. Nu må vi se, hvad det bliver. Nej, en fin bus. Prøv at se. Ej, hvor er den fin. Det havde I nok ikke lige set komme mig. Jeg beklager jer til jer, der gættede campingvogn, men der var sådan en 50-50 chance, ikke? I dag, der blev det en bus. Og den skal vi så ramme. Kan jeg det? Lad være med lidt. Ramte vi? Det lød som om, vi ramte. Det ligner sådan, at forhjulet på flyet er sådan bare flænset igennem taget og fronten. Men selvfølgelig, den kan stadig køre. Det ville da også være mærkeligt, hvis den ikke kunne det. Motoren er så også intakt, så det er jo derfor, ikke? Men hjulene på bussen drejer rundt, rundt, rundt. Der er ikke noget bedre end en god gammeldags campingferie på en varm sommerdag, midt på en landingsbane. Er der nogen herinde? Nej, hvem er toilettet? Nej, heller ikke. Det er meget heldigt, fordi det her, det kommer til at blive voldsomt. Vi går i den anden ende af landingsbanen, og så spawner vi et fly, fordi den her campingferie, den er ved at tage en rimelig heftig drejning. Kan I mærke det? Jeg tror, moralen for den her video, det bliver aldrig holdt campingferie på en landingsbane. Det vil da være virkelig dumt, ikke? Også selvom solen skinner, og det er dejligt og sådan noget. Når der kommer et fly, så er det knap så dejligt. Lad os se. Vi skal lige have en god vinkel her. Der. Det er også uheldigt, at lige præcis tre familier holder campingferie på landingsbanen. Altså, hvorfor ikke bare én? Men nej, de skulle have deres venner med. Pulveriseret. Jeg elsker, hvordan campingvognene, de forsvinder bare nærmest. Man kan nærmest ikke se dem, de er bare væk. Bare luft. Vogn nummer 1. Vogn nummer 2. Fly. Uden vinger. Vogn nummer 3. Snor rundt. Det var nok den her, der blev ramt hårdest, fordi den vil bare ikke stoppe med at danse. Stop. Nej, det var så ikke en særlig god campingferie alligevel. Det, der sker nu, det er, at en flok skoleelever, de holder sgu lige udflugt oven på 3 campingvogn. Det er meget normalt. Det ses hver dag jo. Det er så ikke så heldigt for læreren, vel? Fordi hvis det var hans idé, det her, så mister han sit job. Og muligvis også sit liv. Det finder vi ud af, hvis vi kan ramme. Det er altid det, der er spørgsmålet. Kan jeg egentlig ramme med det her fly? Det går tit galt. Det tror jeg godt, vi kan. Sådan. Så skal vi bare have en god vinkel på. Alt andet ville være super trist, hvis vi ikke kunne se, hvad der skete.
campingvognene, de er bare væk igen. Men til gengæld bussen, ikke? Den klarer det faktisk meget godt. Den er bare lidt flad på midten. Men hvad kan man forvente? Den er lige blevet ramt af et fly med 1000 km i timen. Wow. Nej, den sidder stadig fast. Wow. Nu er den jo meget hurtigere. Alle eleverne kan bare sidde herinde, mens chaufføren siger, okay, vi oplever vibrationer i bussen, men det er jo... Det kan være alt muligt. Det kan jo ikke være, fordi der er et fly, der sidder bagpå, vel? Nej, det kan det bestemt ikke. Nu vælter vi. Nå, så blev det alligevel ikke en særlig god udflugt. Jeg har fundet en bil, som kan klare alt terræn. Prøv at se det her. Bum. Fuldstændig let og elegant kører den over jorden, som om det ikke var noget problem. Hvorfor væltede du? Vælt lige om igen. Det er det modsatte af at vælte. Vælt om. Okay, bare rolig. Troede vel ikke, jeg mente den her, vel? Det gjorde jeg ikke. Den her bil, det skulle være et monster, simpelthen. Den kan klare alt. Klippebestiger, kan man kalde det. Den kan i hvert fald køre op ad klipper. Og det vil jeg bevise nu med mine driving skills. Nu skal I bare se. Det er meget nemt. Så kan den køre op her. Det var ikke plan. Jeg har gjort det her før, så det er ikke fordi, det burde være svært. Prøv igen. Okay, nu virker det. Jeg skal bare være lidt mere rolig med... Hvorfor vælter du? Ja, det var planlagt. Tungen lige i munden. Kom nu, bil. Ikke vælt igen. Nu sådan. Nemt. Og vi har alle fire hjul i behold. Altså, der skete ikke noget. Jeg ved ikke, om I så et hjul, der faldt af. Det gjorde jeg ikke. Den kører helt perfekt jo. Den kører faktisk virkelig godt i forhold til, at den kun har tre hjul. Eller hvad? Eller hvad? To hjul. Ja, det her, det kommer vi ikke videre fra. Den er done. Jeg skal lige have et billede til videoen. I ved, det billede, man klikker på, når man trykker på videoen. Hvad med her? Det der, bum. Ja, det er det, der I klikker på. Klik lige på det. Nej, det har jeg allerede gjort. Tak. Fedt. Okay, vi er ved vejs ende. Håber, I kunne lide videoen. Og det kunne være rimelig fedt, hvis vi kunne ramme 2000 likes. Det ved jeg ikke. Kan vi det? Det må vi se. Og ellers må I have en god dag. Håber, vi ses i næste video. Farvel. We'll be right back.